Hej Liv! Hej Liv, velkommen til. Jamen, jeg vil meget gerne se publikum styre noget. Jamen, det kan jo gøres på mange måder. Kamera, Ja? mentimeter. Hvad for en meter? Det er en slags PowerPoint. Jo flere, der skriver den samme ting, jo større bliver ja. Det her, det er Emma, Embodied Musical Mediation Apparatus. Man vil lige lave bassarmen. Ja. Hvad tænker du? Jamen, jeg synes virkelig, det er nogle gode idéer. Jeg vil rigtig gerne se, hvordan vi kan få det her til at blive en del af det. Vi glæder os til at se jer. 10. og 17. april. Vi danser.